Eva. Enlig, single, fraskilt mor. Lidt desperat også, ikke? Jeg prøver bare at være venlig. Hvad blev hun her? Så det var et forældremøde. Det er en skole-hjem-samtale. Farmand, han er skrevet med en lille 15-årig. 28. Ja. Hun er faktisk ret sød. Du kan da godt give hende en chance. Halløj. Hej, Eva. Hej. Goddag. Hej. Hej. Godt. Ja. Altså, jeg forstår det overhovedet ikke. Prøv, jeg elsker Anders, men jeg er blevet forelsket. I hvem? Faren til den nye pigeklasse. Jamen, sådan noget skal jo knaldes væk. Så skal vi på wellness. Hvorfor sender han en aubergine? Jeg troede ikke, du holdt stille. På en parkeringsplads! Du er da vist gået forkert. Det er min søn. Han er med mor på arbejde. Hvis du lige vil sprede ballerne, så jeg kan komme helt ned i revnen. Åh, for satan! Det er da kun godt, det kommer af. Du har faktisk også fået lidt grå hår. Så du det? Ej, hun er da for vild. Må jeg også lige prøve? Ikke uden jagttegn. Men også begyndt at skrive hende til sms'er, eller hvad? Ja. Så det er lige før, hun også skal knalde ham på dig. Så planen med ham, Peter? Bare sådan en lille knaldetur, og så er det ude af verden, ikke? Sikker på, at det ikke er farligt? Nej. Det er ikke spor farligt. Se, hun flipper! Hvor er dit snapperen? Nå ja. Det er Eva, der facetager. Hvad vil hun? Jeg tror, der har været halv pris ved frisøren. Fuck. Fuck.